On the third position har I Pinsalmi og andenpladsen Suma Kampainen. Og fra Norge Hans Ole Folstad. Tai 2,5 metriä on ahvena. On se joo, sovitaan niin. Her on the third position, Harry Pinsalmi, og han kørte 4,64, 4.64 seconds, 236 km/t, 236 km/h. Og på andenpladsen er det Suma Kampainen. Også fra Finland, Finn Suomi. Se oli Vänät taas. Vänät tuli, se oli siinä. Og så her, der skal vi have vinderne af Super Tween, Top Fuel-klassen. Og der skal vi til Norge, Hans Ole Folstad, med hans nye Parallel Tween. Fantastisk cykel. Og vi skal lige have med også, at Suma kørte 4,60 og 262 i timen. Det var altså anden præmien. 4.6 262 km/h. Hvorimod Hans Ole Folstad kørte 4.31, 4.31 og 287 km/t, 287 km/h. Hans Ole Folstad. Og der ham er der en t-shirt også, og et års abonnement på MCN. Super Tween Top Fuel, kanon underholdning.